Når en skole beslutter sig for at ændre den måde, man arbejder med læring på, så er det enormt vigtigt, at miljøerne følger med. Miljøerne er med til at understøtte, hvordan det er, man kan arbejde. Det er med til at give forskellige muligheder i rummet. Og det er vigtigt, at det også er med til at fortælle den historie om, hvad det er for en læringskultur, vi ønsker. Og det er noget af det, som Høsterkøb Skole virkelig har sat sig for. Det vi har prøvet, det er, at vi har åbnet fuldstændig op, og vi har haft gang i et indretningsarkitektfirma omkring nogle læringsmiljøer, hvad der egentlig er vigtigt. Vi har prøvet at tænke rigtig meget i, at det var en længere skoledag, børnene skulle have. Vi har prøvet at tænke i, at børn skal have mulighed for en meget dynamisk skoledag. Det kan være hårdt at sidde på det samme møbel fra 8 til 3 hver dag. Så vi har prøvet at tænke i, at man skal kunne sidde højt, man skal kunne sidde lavt, man skal have mulighed for at ligge ned, hvis det er det, man har brug for sidst på dagen for eksempel. Vi har også tænkt i, at der skal være noget blødt at sidde på, der skal være noget hårdt at sidde på. Så vi har egentlig tænkt meget i forskelligheder. Vi har fået beskedzone, vi har fået læsehulen, som er derinde. Og det er sådan ret meget anderledes, kan man vel sige. Det føles også lidt som om, man har, altså bordene er meget spredt i forhold til, hvad var forleden. Der var det bare sådan, duk, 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 duk. Man kunne næsten ikke komme ind til sin plads. Så nu er der meget mere afstand, så man føler også, der er lidt mere roligt herinde. Til forskel fra før i tiden, hvor at læreren stod op i karakteret og talte ud til eleverne, så har vi jo opdelt vores fysiske rum i nogle forskellige læringszoner. Og det betyder så også, at vi kan gå ind og lave nogle iagttagelser og arbejde med en gruppe børn, i stedet for at vi arbejder med hele gruppen. Og det gør, at vi både kan gå ind og lave noget omkring inklusion af børnene, og vi kan lave nogle iagttagelser, som er en del af vores styrke, når vi indgår i undervisning i skolen. Altså før i tiden kunne man jo måske sidde aller bag os, hvor man ikke rigtig kunne se, hvad der blev forklaret på tavlen. Ja, jeg sad meget bag os dengang. Jeg sad næsten altid bag, men nu føler jeg ikke rigtig, at man kan sidde bag, fordi vi har to lokaler for det første. Og de to lokaler gør lidt ligesom, at man ligesom ikke kan sidde bagerst, fordi der er ikke noget, der er bag. Lærerne er i begge rum. Det føles bare mere rigtigt. Jeg har et par børn i klassen, som har rigtig meget uro i deres krop. De har svært ved at holde deres overkrop oppe. Det der med, at man kan sætte sig i en sofa. Man skal ikke bruge krudt på, og nej, nu skal jeg have min krop oppe. Man skal bruge krudt på at arbejde og fordybe sig i stedet for med det, man nogle gange sidder med. Når den ligger op på sådan en højt tag, så ser den faktisk rimelig lille ud. Læsehulen, den er vi også rigtig glade for. Fordi når vi skal læse, så har vi sådan et sted derinde, hvor der er nogle liggestole, hvor vi ligesom kan slappe af, når vi skal læse. Mere fordybe sig ind i sin egen verden, når man læser. Hvis man altså vil fordybe sig. Vi sad op til Kirsten, hvor hun kom ind på nærværelsen, så vi sad alle sammen. En ting, som jeg bliver nødt til at sige, som jeg er fuldstændig forelsket i med det her, det er min beskedzone. Og nu ser jeg min beskedzone, det er den, jeg har absolut størst ejerskab af. Og jeg kan se, at vi kan have nogle samtaler inde i den beskedzone der. Der er en anden fortrolighed i de samtaler, vi har nu. Vi sidder skulder om skulder i den der sofa der og nede på gulvet. Vi sidder tæt. Vi sidder faktisk, så vi ikke nødvendigvis har øjenkontakt. Jeg har prøvet at have klassesamtaler og klassemøder, hvor vi har siddet i hestesko også. Det var nogle andre samtaler, vi havde her. Der blev brugt rigtig meget krudt på øjenkontakt. Hvad tænker ham derovre om mig lige nu? Fokus bliver et andet i den beskedzone, vi har nu. Alle voksne, både lærer og pædagoger, kommer bedre i spil. Og det betyder, at børnene også giver udtryk for, at de kommer meget tættere på en voksen. Så selvom der ikke er en voksen hele tiden, der er aktiv og står og siger noget, så kommer børnenes egen stemme i gang, fordi at de kan bedre komme til orde, og det vil sige, at de kan også bedre komme i kontakt med en voksen. Det, der, som jeg synes har været så vigtigt her, og som jeg tror er enormt vigtigt, det er, at det er medarbejderne selv, der har været ude så og formulere de endelige løsninger. Der er en langt større sandsynlighed for, et, at det lykkes, to, at de bliver ved med at arbejde med det som et redskab, der hele tiden skal tilpasse sammen med pædagogikken. Altså, hvor er det, vi er på vej hen? Hvad er det, vi vil nu? Så man er ikke så bange for at pille ved den, når man selv har gjort det. Jeg skal lige høre, hvor langt er I nået? En ting som, at vi har for eksempel ikke tasker inde i vores læringsmiljø eller i klasselokalet overhovedet, eller i vores område kalder vi det faktisk. Det betyder, at der kommer mere ro. Man skal ikke lige ned i sin taske og fiske efter et eller andet, en drikkedunk eller en madkasse eller et eller andet.
Og det er bare en lille ting, som måske har fyldt meget i en time med, at der er for mange spændende ting nede i en taske nogle gange. Man bliver ikke så irriteret, kan man vel sige, fordi det støjer overalt, og lærerne er mindre til stille. De er, hvad kan man sige, mere rolige herinde. Vi har jo evalueret de her nye læringsmiljøer rigtig, rigtig meget, og børnene er begejstrede. Og noget af det, de faktisk giver udtryk for, det er, at der er en meget hjemlig stemning. Og det er noget af det, jeg har lært på nogle af de kurser, jeg har været på, at det der med, at der er en hjemlig stemning, det giver en tryg stemning i en klasse. Ergo skal man ikke bruge krudt på at føle sig hjemme i sin egen klasse. Man kan bruge igen krudt på det, der er det vigtige på læringsprocesserne. Børnene siger også i deres evaluering, at de kører længere på literen, når de arbejder. Når sådan noget her skal lykkes, så er det enormt vigtigt, at der er klar og tydelig ledelse. For det her, det handler ikke om, man kan lide fatboys eller høje borde eller hvad nu det er. Det handler om pædagogik, og det handler om retning og ledelse. Så hvor er skolen på vej hen? Det allerbedste, vi har opnået ved det her, det er, at jeg synes, vi har fået en enorm energi. Vi har været frigjort nogle kræfter hos medarbejdere og hos børn. Vi har fået skabt noget plads og noget volumen omkring os, som vi ikke umiddelbart havde før. Vi har fået skabt en base for et reelt samarbejde mellem lærer og pædagoger, fordi der er noget reelt at samarbejde om. Og så har vi fået skabt en hverdag for børnene, hvor de ikke er bænket til borde og stole, som vi kender det i den traditionelle skoleindretning. Så vi får bare implicit i den måde, vi har kigget på det hele på og vendt det op ned, der har vi bare fået skabt noget, hvor vi føler os rigtig godt hjemme. Det, jeg synes er så fantastisk her på Høsterkøb Skole, er, at det har ikke kostet mange millioner. Det er rimelig simple løsninger, som ligger næsten lige til højre benet. Det betyder, at de fleste skoler har handlemuligheder. Det er ikke sådan, at vi bare sidder med, at vi er rammet ind af, at vi kun har et klasseværelse, og så har vi enmandsbord, der fylder op over det hele og ikke giver noget gulvplads. Vi kan handle, hvis det er, at vi er villige til at tænke det på en lidt anden måde, end vi ellers gør det. Det der med at komme ind i det her klasselokale og det her område hver morgen, det bliver jeg sgu glad af. Og jeg er en glad lærer, kører også bare længere på literen.